Hej og velkommen til min kanal her på Wicked Mantis. Og vi skal lave en fantastisk smagning af Sam Yangs nudel med de forskellige smag. Nogle af dem var lidt udsolgt, så jeg tænkte faktisk at købe dem de havde og starte ud med dem. Jeg ved ikke om jeg køber de andre og laver en video med det. Men jeg købte alt det, hvad de havde på lager inde på danmad.dk, og jeg siger tak, de kom med en pakke, som var beskyttet og alt muligt. Det var en stor kasse, så jeg måtte pakke det hele ud, da jeg fik den af pakken, og så putte det ned i min rullemari. Jeg har her min trofaste rullemari, og for det var rigtig meget, og jeg har også købt noget andet, som jeg også tænkte, vi skulle tage at smage. En chiaøl. Fra det asiatiske sted, som jeg smagte, da jeg var i Vietnam. Og det er godt nok mange år siden, jeg har været i Vietnam. Savner måske at være der. Jeg savner faktisk at være der igen, selvom det var et fattigt land på det tidspunkt. Jeg hørte, det er blevet meget, meget bedre nu. Men det tænker jeg, vi skulle tage smage de enkeltvis af de der Sam Yangs nudel. Men lad os gå i gang. Og de er sat i sorteringen, hvad for nogle er stærkest i rækkefølgen. Det vil så jo selvfølgelig sige, at den her, den er stærkest. Nogle af dem her kunne jeg ikke rigtig finde, hvad for nogle rækkefølge det er. Men jeg har sådan cirka gange det, hvad er stærkest fra den milde til den stærkeste. Og så skal vi starte med den her. Yang Yang, tror jeg. Ja Yang. Hot Chicken Flavor Ramen.
stærk. Altså ikke så stærk, men godt smage det lidt. Det er lidt spicy. Runde 2.
Klar til nummer 3.
Runde 4. Ha ha.